Nogle gange er du nødt til at gå nye veje her i livet. Opdage det uopdagede og bryde de gamle vaner. Drop din tøven og kryds linjen. Ligesom LINIE Aquavit, der også i dag sejler verden rundt. For at få sin bløde og unikke smag. LINIE Aquavit. Modnet på havet siden 1805.